Der kommer cirkus herop på scenen. Og derefter, så kommer der en mimer og underholder. Og til sidst, så bliver der en festtale og musik og dans. Og så skal I øve, vi skal alle sammen en god aften. Og jeg synes, I skulle starte med at skåle med hinanden. Stop, siger du? Ja! Skal du have fotografere, jo? Thank you.
Tak skal I have. Åh, det varmer om hjertet. Åh, det er dejligt. Tak skal I have. Du skal være noget rock og ulike, hvis vi skal den her signaturudgave af det gamle endestummer, som er den, der er også godt, og som du har opdykket til. Jeg kan kun lide rock. Jeg skal lige have to. Kan huske i går, da dig fest i går, 125 blev, og var så mange mennesker, cirka 500 mennesker, og det er meget flot gave, meget, meget flot gave, morsom, ny møller, fint. Og så jeg mødte min mor og far søster, da I var søg og få uger og se det. Det. Så sammen jeg dig. Trømme. Hvor jeg væk. Ja, dig. Med bikant. Der var I, Kina Sø og Bika, Ip, støv og rolig. Dennis har fødselsdag, 25 år. Der er mand, ja. Men ikke i dag, så stop af, bare stop af, okay? Og i morgen formiddag kl. 10 skal Kurvus Vestival engle fra Harve. Der var det over i morgen. Og på Lopro her, Lopro, det var på Lopro, kl. 6 i aften, morgen aften, kommer Ole Madsen. Starter i dag, og det skal begynde. Thank you.
Informationsteltet, der ligger lige til venstre her på scenen. Og kampen, den starter klokken 11:30. Og det... Yeah.
at vi er nået så langt i programmet, at det nu er formiddagens slag, vi skal til at stå. Jeg må bede alle fodboldspillerne om at komme herop til velkommen. Alle fodboldspillerne fra Kibu, DFU, og fodbolddommeren vil have om at komme herop til senere derude til velkommen. Det er ude, ja. Så lige om et øjeblik, så kommer der to repræsentanter, en på Kibu og en på DFU, som vil præsentere vores hovedspillere. I har tjekket på, hvem der er målmand. Holdet for de fire distrikter. Det starter sådan, at nord og syd spiller første halvleg, og anden halvleg bliver varetaget af øst og vest. På nord- og sydholdet deltager Dennis, som er chief number one for DFU Nord. Bodil, som er udviklingskonsul i Nord. Erling, som er chief two, også i Nord. Hvad tæller han på? Der var ikke noget at hente. Der var ikke noget at hente. Godt, Peter! Hvad er det, når vi står der i Oh.
bliver filmet for børn. Johnny, be good. Yeah.
to, tre. Jo, han Bjørn. Hør op, Lars, hva? Ja. Hvad skal du sige? Ja, er det klart, Johnny? 1, 2, 3, er det klart? Kom nu! Ja. 1, 2, 3, vi er klar. Johnny, ved du hvad?
så det vil sige, at Bjarne får ikke en skid af fordi han er ikke så sød og flink. Han er meget, meget, meget uartig overfor de andre ude på Nørrebrohallen, den tidligere sprogumsremise på Nørrebro. Man må ikke gøre sig den måde. Han opfører sig bare en anti og skæver sig. Han er en 12-års barn, der er meget uartig. Barnati. Næste gang går han fuldstændig amok. Og det vil sige, at han går amok og slår løs, så får vi tilfældet politiet. Og så en læge. Så kommer lægen og giver Bjarne en sprøjte. Og så først skal politiet give ham håndjern i en hård greb og føregreb. Og så får han håndjern på, så får han indsprøjten i rumpen. Og så tager bukserne i og bukserne af og giver ham en beroligende indsprøjtning af lægen. Og politiet til at sidde og holde ham fast, fordi han er meget uartig og urolig. Og næste gang stjæler han flasker. Så ringer jeg til politiet lige med en sange. Og det vil jeg ikke befinde mig i. Ved du hvad, Johnny? Hvad siger de om det? Bjarne stjæler flasker op for restauranter ude på Bakken. Hvad siger du om det? Du var ikke. Så han stjæler også flasker ude på Bakken. Og næste gang kan komme politiet og tage ham, og tilbageholder vi ham ude på banen, indtil politiet kommer. Og hvis han går i Tivoli og stjæler flasker, det må han godt det? Nej. Det vil jeg ikke befinde mig i det der. I er kraftigt for galt, men jeg vil ikke befinde mig i det, når stjæler flasker. Sådan falder hammeren. Hvem er Oliver? Oliver er blevet udvist af Tyskland, fordi han har smadret ruder dernede i Tyskland, og der var med sådan højskolen, spanske politi. Den tyske politi har udvist Oliver, og så blev der sendt hjem. Oliver har fået en håndjern på, og beroligende indsprøjtning af en tysk læge, og sendt hjem som udvist. Han skal udvise sig af Tyskland under opholdet med højskole i spanske. Det er sket i 1982. En tysk læge skal give Oliver en indsprøjtning efter den tyske politi lægger ham i håndjern og en hård greb, føregreb. Hvad vil jeg så bede af? Så Oliver sagde billede af dig. Det tog han ikke gengang, da vi var... Det tog han ikke gengang, at de var med højskolen til Frankrig. Det tog han ikke gengang. Nej, så Oliver sagde billede af dig. Og sagde billede af dig hver gang. I Tyskland og Frankrig? Nej. På Lommehallen. Og jeg vil ikke befinde mig i det, at Oliver tager billeder af mig. Så falder hammeren, og bliver kraftig sur. Kom gange! Ja? Værsgo! Tak skal du have. Og til mig? Ja! Så er det klart, Oliver får ikke lov til at rejse til Tyskland mere. Anvisning af den tyske politi. Fordi tyske politi vil ikke have ham mere. Har ikke noget med ham at gøre at sende ham hjem til Danmark. Så det vil sige, at Oliver er blevet udvist af Tyskland og Frankrig. Han skal udleveres og sendes hjem. Der er ikke noget at gøre noget ved dem.
den tyske befolkning og tyske politi er meget vrede på Oliver og sur, fordi han får ham ikke lov til at rejse ind i landet mere. Johnny, jeg spørger dig, han skal komme til Tyskland igen, Oliver. Hvad siger du til ham om det? Hva? Nej. Han skal jo bare bo her lige med ja, ja. Sådan der. Er du klar over, Johnny? Hvad siger du om Oliver, han skal få sindssygt hospital, for de lukkede på Nordvang? Så skal han indlægges med en svær bælte og en fodrem om fødderne og håndrem om hænderne og en beroende indsprøjtning af lægen. Og så kommer plejeren og våder over ham og holder øje med ham. Oliver er i bælte og spændt om fødderne og maven. Og så er der at gøre noget ved. Og plejeren giver ham bælte, og så kommer lægen og giver ham en sprøjte. Bælte og sprøjte til Oliver. Spændeskøjen. Lukket afdeling. Og han skal få Nykøbing Sjælland, Tingtiden Hospital, Rigskov i Aarhus, Psykiatriske Hospital i Aarhus, Rigskov. Er det ikke rigtigt, Johnny? Ja. Og så Sankt Hans Hospital i Roskilde, og Nordvang i Glostrup. Nej, de findes ikke mere. Rødvigård er nedlagt, det har vi ikke mere. Nej. Kommunehospitalets psykiatriske afdeling. Ja. Det er godt, han skal indlægges på psykiatriske afdeling. Oliver skal få hospital i København. Ja. Kommunehospitalet. Sankt Hans Hospital i Roskilde. Nordvang i Glostrup. Sindssygt hospital i Nykøbing, Sjælland, og den psykiatriske sindssygt hospital i Rigskov i Aarhus til Oliver Hersted fra Spaniskade. Han fordi Oliver er meget uartig og urolig, og politiet giver ham førergreb og håndjern og læge tilkald. Og lægen giver en indsprøjtning til beroende sprøjte til Oliver Hertet fra Spanienskade. En lægeambulance til Tingsinds Hospital. Er det ikke rigtigt, Jørgen? Ja, ja. Hvad siger du om det? Du har ikke. Det skal du. Ja, ja. Du skal. Oliver klarer over Johnny. Så siger jeg til dig, Johnny. Oliver skal han i beroende indsprøjtning af lægen. Og Bjarne skal han i beroende indsprøjtning af lægen. Og politiet har lagt ham i håndjern. Det er de rigtig godt af, fordi de skal bare lade være med at lave sig af de numre. Hvem er Prem? Ham sker der ikke ham noget. Ja, han er rolig. Preben Hansen er rolig. Der sker der ikke noget med ham. Han var ikke så populær. Ham sker der ikke noget med ham. Han er ikke urolig, Frem Preben. Er det rigtigt? Han er rolig. Preben Hansen er rolig. Han sker der ikke noget med ham. Han slanger med andre og sluger med under fisken på Nørrebrohallen. Hvad med Peter Wahl? Han er god nok. Ja. Og Anastasia er god nok for den gang hun boede på Amisesvej. Anastasia er ikke rigtig jolly. Ja. Anastasia, hun er god nok. Og så Maj-Brit også god nok. Og det vil sige, Dennis Nielsen slappede med ham i går, den 3. juni.
Det er meget hyggeligt. Jeg synes, det er meget længe siden, jeg har snakket med Dennis Nielsen. Ude ved parken ude på Englandsvej. Og det er længe siden, jeg har hørt noget så. Og Michael Falk har skrevet min bog i går, fredag den 3. juni. Michael Falk. Har du haft hans underskrift i din bog før? Har du Michael Falks underskrift før? Ja. Og så andre, det er meget lyst til at flinke ude i Nørrebrohallen. Så, altså, det vil sige, Sabine B. Hun er meget flink unge dame, der har snakket med. Og Desiree, de også en flink dame, en unge pige. Og Else, Kalle Hansen, er også god nok. Det er hyggeligt. Og sporvognen, den stod ude på Nørrebrohallen, dengang der var remisen, da min far arbejdede engang. Og det var hyggeligt. Is og smager godt. De to timer.